sammen og velkommen til endnu en ny video her på min kanal. Det her det er min første Gorilla Tag video. Gå væk. Og i dag har vi Kat med. Og vi har OK med. Kom så. Kom. Ja. Og vi skal lave den første, der kommer ind i Secret Tunnel. Får en cookie. Kom. Der er der Mitchell. Du må virkelig undskylde. 3, 2, 1, prøv. Her. Nej. Okay, jeg vil gerne have cookien. Hey, okay, kommer du? Ja, vi skal ind i Secret Tunnel, bro. Vi skal ind i Secret Tunnel. Vi skal prøve at komme ind i Secret Tunnel. Jamen, jeg er ikke possessed mere, og jeg prøver. Jeg sagde det til okay. Hey, se alle sammen. Vi har, by the way, også Jeff med. Og hvad skal han hedde? Hvad skal ham her hedde? Og vi har Karl. Ja, det her det er Karl. Det er hans nye navn. Og så, hej. Jeg har også et kæledyr, miau. Ja, det... Ja, hun har også et kæledyr. Nej. Vi skal bare til Secret... Kat, du gjorde... Det der var ikke Secret Tunnel. Vi skal helt derind. Det ved jeg. Okay, jeg har øvet mig på det her, så jeg tror, jeg får cookien. Jeg har øvet mig sammen med hende. Der. Sammen med hende? Du mener sammen med ham? Nej. Det der galt, det er ikke okay. Det der var ikke i Secret Tunnel. Kat, gør det så. Ja! Kat får en cookie. Kat, kom her. Kom her, og du kan få din cookie. Jeg skal lige ud af Secret Tunnel. Jeg kommer. Oh, secret, secret tunnel through the mountains. Hvor er du? Nå, der. Jeg kommer. Okay. Okay, kom herind, så får du din cookie. Holdables. Eller vent, nej, du får ikke en cookie, du får Cupcake. Det er varmt. Du får et æble. Jeg spiser ikke resten af det her æble. Jo, du gør. Og ved du, hvad du også får? Du får også lige noget at drikke. Det var gift. Okay. Glem ikke at like og subscribe alle sammen. Farvel. TikTok Pro ude.